Siri, hvor finder jeg den nærmeste restaurant her i nærheden? Her vil jeg fandt om nærheden. Nej, jeg har brug for noget mad. Hvor finder jeg det? Det nærmeste supermarked er 12 km væk. Skal jeg vise vej? Nej, jeg mener en restaurant. Jeg skal noget at spise. Jeg er sulten. En arabisk sultan. Så kræfter mig. For